Hej så YouTube, velkommen til Nerdbrain, og velkommen til næste episode i Lær og Mal som Bob Ross. I dag skal vi dykke ned i udstyr, fordi udstyr i sig selv, jamen, det er sådan set noget af det alfa omega inden for vodt teknik, og alfa omega inden for Bob Ross' teknikker. Jeg havde tænkt på, at jeg ville egentlig putte maling her i, også i den her, altså hvad for noget oliemaling, der er effektivt til at bruge til det her. Men så fandt jeg ud af, hvor meget udstyr jeg egentlig har, og jeg vil gerne gennemgå alt udstyr. Og her skal der så lige siges, I behøver ikke alt det udstyr, jeg har. Det er bare fordi, at jeg nørder fuldstændig for meget i det her. Så det skal vi bare kaste os ud i dag. For at starte med at male som Bob Ross, og for at starte med at male i det her wet on wet teknikker her, så er der ikke behov for de helt store materialer, i starten i hvert fald. En pensel på den her størrelse her er nok, fordi essensen i wet on wet og i Bob Ross' teknik, det er, at jo mere kontrol du har over en enkelt pensel, jo flere effekter du kan få med en enkelt pensel, og det kommer vi til senere hen, når vi laver teknikvideoen her, det bedre. Fordi så skal du ikke skifte mellem alle mulige pensler og materialer hele tiden, så kan du bare nøjes med en enkelt pensel til at køre det hele vejen igennem. Men vi skal jo selvfølgelig igennem alt udstyr, der er brå og hård, for at sige det på svensk. De her pensler her, de er faktisk fra Harald Nyborg. Og det er faktisk i Harald Nyborg, jeg har fundet størstedelen af det udstyr, jeg bruger. Også fordi, at jeg gad ikke at bruge alt for mange penge på det, og det tænker jeg heller ikke, I gør. Men det er jo sådan noget, man kan udskifte med tiden. Så en pensel i den her størrelse her, det er en 50 mm. Og essensen ved den her, nu skal vi lige se her. Nu viser jeg noget her. Når du påfører maling herpå, så kan du faktisk lave den spids. Fordi så klister du dem sammen, og så har du meget mere kontrol over det. Og det kommer også an på, hvordan du holder penslen her. Det her, det er selvfølgelig, hvad skal man sige, the key brush, nøglebørsten, eller hvad man skal kalde det, til at lave alle mulige former for teknikker. Der har du kun behov for en enkelt pensel her. Men som sagt, vi kører videre her. Jeg har dem i forskellige størrelser. Jeg har nogle, der er lidt mindre her. Når I skal ud og kigge efter pensler, og I skal ud og kigge efter den her størrelse her, så se om I kan få fat i naturbørster. Svinehår, det er noget af det bedste, du kan bruge. Og hold jer lidt væk fra syntetisk, altså alle de der plastikhår der, eller nylonhår, eller hvad man skal kalde det. Her har jeg igen, de her to, de er jo så ens, og så en lidt bredere børste her. Det er til de lidt større malerier, kan man sige. Jo større maleri, jo større pensel. De er de rare have. Det er brå hår. Sådan to stykker her. Det er jo, de er jo egentlig de samme størrelser, men det er sådan en rund børste. Og det er, hvis du skal lave træer. Det er forskellige teknikker, der også bliver brugt med dem her. Men her har du lidt mere kontrol, hvis du er lidt usikker på at bruge en af de store pensler her. Så en rund børste. Igen, naturhår. Altid bedst med naturhår. Det er ikke altid, jeg har naturhår her. Viftebørste. De er essentielle i alle former for Bob Ross malerier. Fordi det er skybørsten, så at sige. Jeg har to af dem. Det er dem her. Det er med svinehår. Og så de her to her, det er nylon. Nylonhår. Så der kan jeg faktisk godt lide den her, fordi den er meget blød. Og de er de meget stive. Men det igen, det er præferencer, det kan vi også komme ind på senere hen. Men viftebørster er også essentielle. Nu kommer der nogle pensler, som Bob Ross ikke så tit bruger, men det gjorde Bill Alexander. Filbert-penslen, eller Filbert-børsten, det er en lille rundet børste. Og det er, hvis du skal lave grene eller hvis du skal ind og have lidt mere detaljearbejde, så er de her rigtig, rigtig dejlige at have. Og så kommer vi til min yndlingsbørste. Dem her. De bliver også kaldt for bunny brush, eller kaninhårbørste. Det er essentielt en blender. Altså ikke en maskine, men til at blende farven, så du får en meget, meget, meget blød overgang. De her børster her, de er så bløde, at når du først begynder at lave en lille cirkelbevægelse, jamen så fjerner den alle former for penselstrøg, så du ikke har de her penselstrøg nogen steder. Det her, det er en af de dyrere pensler her, så man kan sige, at det her, det er ikke nødvendigt lige til at starte med. Der kan man
selvfølgelig stadigvæk bruge den her til at blende med, men effekten bliver bare meget bedre med en bunny brush. De er dejligt bløde. Så, nu kommer vi til noget af det absolut sværeste at få fat på her i Danmark, har jeg i hvert fald fundet ud af. Fordi Bob Ross, han bruger også de her små spartler. Men hans, den er lidt speciel, og det er faktisk Bill Alexander, der har opfundet den. Og den kan man bare ikke få. Jeg fandt en i sådan en sampak ud af plastik. Den har den her form her, hvor den har en lille en her for oven, og så har den en lang en her for neden. Og den ligger rigtig godt i hånden. Problemet er bare, at det er plastik, så det er ikke lige helt, fordi den kan ikke bøje på samme måde som metal kan, og du kan ikke lægge samme pres, som du kan med metal her. Så jeg har været på min søen, og jeg fandt to styks. I kan se, de er ud af metal her, og det er egentlig Bill Alexanders opfindelse. Det er den her spartel-type. Han kalder den for en kniv, a knife. Det er det også. Det er en all-round spartel. Du har så mange muligheder med den her, men igen, det er noget, vi kommer ind på efterfølgende, når vi begynder at komme ind i teknikker, hvordan man bruger spartlen over det. Så det kommer vi også ind på. Når man så har alt maleri, udstyr, altså alle børster her, så skal man selvfølgelig også have nogle lærreder. Og der er jeg ikke blevet så avanceret endnu, at jeg sådan kan se forskel på de forskellige lærreder her. Så det jeg egentlig gør, det er, når jeg finder lærreder på tilbud, så køber jeg en ordentlig stak, fordi det er dejligt at have. Altid have en masse lærreder, og de er faktisk ret dyre. Eller de kan være dyre. Og når man lige skal kaste sig ud i det her, jamen så vil jeg faktisk våge at påstå, at du kan lave lige så gode værker på et billigt lærred frem for en virkelig dyr lærred, der er lavet ud af bomuld, og jeg skal komme efter, jeg skal. Hvordan man hugger en lærred til, det har jeg jo allerede lavet. Så hvis I hopper op i kortet heroppe i toppen her, så kan I gå ind og se, hvordan man strammer en lærred op, så man kan male bedre på den. En af de aller sidste ting, man skal have fat i, det er en palet. Det her, det er en træpalet. Jeg ved godt, der er rigtig mange, de har den her i hånden her, og så mixer de her på, og så her. Jeg kan bedst lide at have den liggende ved siden af mig, når jeg maler, så jeg bare dypper ned her. Det er præferencer, tænker jeg. Og I kan se, den her, den har jo den har lidt patina, som man siger. Normalt så har den jo bare en træfarve, men det er jo hver eneste gang, du bruger det her, sådan lærred her, så kommer du jo maling på. Og det der er i det, det er, at det her det er jo oliemaling. Så hver eneste gang, du maler på det, jamen, så giver du egentlig teknisk set en beskyttende lag af olie. Og så når du tørrer det af, jamen, så til sidst så får det den her patina farve her. Jeg kan godt lide at bruge ting, man kan se, der bliver brugt. Bob Ross, han brugte jo en plexiglas. Plade. Igen, det er ikke noget, du bare lige går ud og henter ude i en butik, fordi at så efterspurgt er en plexiglas palet heller ikke. Den her, den har jeg fundet i Harald Nyborg til relativt meget billige penge. I kan faktisk også, hvis I er lidt snedig og handy, så kan I selv lave en her. Det absolut sidste, man skal bruge, når man skal lave en Bob Ross-maleri, når man skal lave en wet-on-wet-teknik, det er selvfølgelig et stafeli. Der vil jeg på det kraftigste, hvis I skal lave det her, vil jeg på det kraftigste anbefale, at I får fat i et stabilt stafeli. En af grundene til, at jeg ikke har min palet på min arm, det er fordi, jeg bruger faktisk den ene hånd til at støtte den her stafeli med, fordi den er den onde lynende. Jeg kunne selvfølgelig godt tænke mig en bedre stafeli, og jeg har også planer om, muligvis, om jeg ikke selv kunne bare lave en. Så det kan være, at det kommer langt ud i fremtiden, det ved vi ikke nu. Men i hvert fald, et stafeli, det er alfa omega. Det er ligesom dit arbejdsbord, det er her, hvor du skal have dit maleri på. Det var den her afsnit her af Lær at male som Bob Ross, hvor vi gennemgik alle materialer.
Hvis jeg endelig skulle sige noget, som I bare skal have fat på, så er det en spartel, en viftebørste, en rundbørste og en fladbørste. Med de her tre ting her, så kan man faktisk male som Bob Ross. Alle de andre, det er bare nice to have. Det var som sagt videoen for den her gang her. Vi ses i næste episode. Jeg ved ikke, hvor lang tid der går mellem de her episoder her, de bliver uploadet her. Men jeg håber selvfølgelig på, at jeg kan få dem ud relativt hurtigt her. Så vi ses bare næste gang, og som altid, outro.